Og så skal vi til et dramatisk bud på Europas fremtid. In a matter of years, Europe as we know it will cease to exist. Siden 2009 har over 13 millioner mennesker set det her dystre bud på Europas fremtid på YouTube. Afsenderen, som er hemmelig, hævder, at den muslimske indvandring og de medfølgende høje fødselstal vil ændre den europæiske befolkningssammensætning fuldstændig, og dermed ændre det europæiske samfund. As the population shrinks, so does the culture. This is a call to action. Men kan det nu også passe, at andelen af muslimer i Europa vil vokse eksplosivt, fordi etniske europæere føder færre børn end muslimer? Før vi går ind i filmens enkelte påstande, så lad os lige få på plads, hvad fødselsrate egentlig er for en størrelse. Fødselsraten opgøres for det meste som det antal børn, kvinder mellem 15 og 50 år i gennemsnit har. Tallet bruges til at forudsige fremtidens befolkningstal på baggrund af antallet af nutidens fødsler. Ifølge filmen ligger fødselsraten for europæiske kvinder på 1,38, men rent faktisk er den steget fra 1,47 i 2003 til 1,6, oplyser Eurostat. Selvom man ikke lige kan se det, så er det her faktisk en af Danmarks mest besøgte moskéer. Den ligger i det københavnske nordvestkvarter. Og herinde er nogle af de muslimer, der bor i Danmark, lige ved at være færdige med middagsbønnen. Brian Jacobsen, du forsker i muslimers befolkningstilvækst ved Københavns Universitet. Findes der overhovedet tal for muslimske kvinders fødselsrate i Europa? Det gør der ikke på officielt hold. Der er meget få lande, der registrerer deres befolknings religiøse tilhørsforhold. Man har nogle få tal i de lande, hvor man har folketællinger, og det er ikke særlig mange lande i Europa. Men ellers så registrerer landene ikke deres befolkningers religiøse tilhørsforhold. Så derfor kan vi heller ikke sige noget særligt om deres fødselsrater. Det er der derimod et amerikansk forskningsinstitut, Pew Research Institute, som har lavet nogle undersøgelser, der kan fortælle noget om. Godt, så lad os prøve at se et klip fra filmen, der handler om Frankrig. France, 1.8 children per family. Muslims, 8.1. På baggrund af det, vi ved fra Pew-undersøgelsen, hvordan lyder påstanden i filmen her så for dig? Ja, det lyder ikke videre troværdigt, at der skulle være en fertilitetsrate på 8,1 i Frankrig er slet ikke troværdigt. Ifølge Pew så er den nede på 2,8 i dag, og sammenlignet med en gennemsnitlig franske kvinde på 1,9, så er det jo en væsentlig forskel fra den påstand, der er i filmen. Så på et eller andet tidspunkt, der vil der være 20% muslimer i Frankrig? Det er rigtigt, men det forudsætter jo også en antagelse om, at fødselsraten den vil være konstant blandt muslimske kvinder og konstant blandt franske kvinder i generelt. Og det er jo ingenlunde tilfældet. Altså alle prognoser viser, at begge fødselsrater ændrer sig. Den gennemsnitlige franske vil måske endda stige lidt, mens at prognoser viser, at muslimske kvinders den vil falde. Godt, så lad os prøve at se et klip til fra filmen. Denne gang fra Holland. In the Netherlands, 50% of all newborns are Muslim. Det lyder overraskende. Lad os prøve at se på de officielle hollandske tal. Ifølge Hollands statistik er der omkring 5-6% muslimer, omkring 850.000 mennesker. Halvdelen af dem er piger og kvinder. Altså 425.000 muslimske kvinder sammenlignet med ca. 8 millioner etniske hollandske kvinder. Skal videoens påstand være rigtig, kræver det, at begge befolkningsgrupper, korrigeret for alder, sætter lige mange børn i verden, nemlig 92.000. Er det tænkeligt, at den forholdsvis lille gruppe af muslimske kvinder, der er i Holland, føder lige så mange børn, som den forholdsvis noget større gruppe etnisk hollandske kvinder gør? Altså i så tilfælde, så skulle de føde 14 gange så mange børn, som den gennemsnitlige hollandske kvinde, og en sådan fødselsrate har vi ikke set før i verdenshistorien. Det vil så være en verdensrekord i fødselsrate. Du har set på alle påstandene i filmen her. Hvor mange af dem holder? Det er der ikke nogen af dem, der gør. Hvis man går tallene efter og sammenligner med dem, som Pew Institut har, eller andre lokale statistikker, så er der ikke nogen af dem, der holder vand. Godt. Så lad os her afslutningsvis kigge på påstanden omkring hele Europa. There are currently 52 million Muslims in Europe.
The German government said that number is expected to double in the next 20 years to 104 million. Der er ikke noget, der tyder på, at påstanden i filmen er rigtig. Ifølge Pew Institute er fødselsraten for muslimer i Europa 2,2, så derfor vil der ikke være over 100 millioner muslimer i Europa inden for de næste 20 år. Når nu etnisk europæiske kvinder har en fødselsrate på 1,6, og europæiske muslimske kvinder har en fødselsrate på 2,2, så vil det vel uundgåeligt blive sådan et godt stykke ud i fremtiden, godt nok, men alligevel, at der er flere muslimer, end der er etniske europæere i Europa. Det er rigtigt, men det forudsætter stadig den antagelse, at fødselsraterne er den samme for henholdsvis muslimske kvinder og europæiske kvinder. Og det er der ikke noget, der tyder på. I de fleste lande i Europa, der viser forskning, at indvandrere herunder muslimske indvandrere, de tilpasser sig den lokale fødselsrate og i øvrigt langt hurtigere end ved hidtil er antaget. Og det viser Pew Institute Research prognoser for 2030 også. Den siger, at for hele Europa, der vil den falde fra 2,2 til 2,0. Og det betyder jo, at vi ser en, kan vi kalde det, normalisering til den generelle fødselsrate for europæiske kvinder. Brian Jacobsen, mange tak skal du have.